Velkommen til denne tekniske guide om Tali Lungin-Dell P165G. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Tali Lungin-Dell P165G laver mærkelige lyde, kan det skyldes flere faktorer. Det kan være slidte komponenter, en overophedet ventilator eller endda løse skroneruer, der forårsager vibrationer. Hvis problemet ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til mere alvorlige skader på din enhed. For at udføre reparationen skal du have følgende værktøjer: en skroneruetrækker, en pincet, et værktøj til at åbne enheden og en ny komponent, hvis det er nødvendigt. Først skal du åbne din Tali Lungin-Dell P165G forsigtigt. Brug værktøjet til at løsne skroneruerne på bagsiden af enheden. Vær opmærksom på at placere skroneruerne et sikkert sted, så du ikke mister dem. Når enheden er åbnet, skal du kigge efter den del, der laver lyden. Det kan være en ventilator eller en harddisk. For at finde det præcist, kan du lytte efter lyden, mens du forsigtigt rører ved de forskellige komponenter. Når du har lokaliseret den defekte komponent, skal du tage fat i den og fjerne den ved at løsne de skroneruer, der holder den på plads. Husk at være forsigtig, så du ikke beskadiger nærliggende dele. Hvis der er kabler, der skal afmonteres, skal du bruge pincetten til forsigtigt at tage dem ud. Når den gamle komponent er fjernet, skal du installere den nye ved at placere den i den samme position og fastgøre den med skroneruerne. Sørg for at stramme skroneruerne godt, men ikke for meget, da dette kan skade komponenten. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har genmonteret alle dele, skal du lukke enheden igen ved at placere bagsiden på plads og skroneruerne i. Når du tænder din Tali Lungin-Dell P165G igen, skal du lytte efter lydene for at sikronere, at problemet er løst. For at undgå at dette problem opstår igen, anbefales det at udføre regelmæssig vedligeholdelse af din enhed. Rens ventilatorerne for støv og sørg for, at alle skroneruer er stramme. Overvåg også temperaturen på enheden for at undgå overophedning. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.